Velkommen til denne instruktionsvideo til brug af GIS-kort på Vesthimmerlands Kommunes hjemmeside. GIS-kort er en visuel oversigt af vores mange tilbud i kommunen. På denne video viser vi, hvorledes du kan gå ind og finde forskellige oplysninger, og samtidig i videoen viser vi, hvordan du finder vores seniortilbud i kommunen. Vi starter med at gå ind på vores hjemmeside, vesthimmerland.dk. Herefter går du i søgefeltet, hvor du søger efter GIS-kort. Trykker på kort over Vesthimmerland. Trykker på gå til det inaktive kort. Nu vil du kunne se vores GIS-kort over Vesthimmerlands Kommune. For at finde vores tilbud i kultur og fritid, trykker du på mappen over i venstre side, kultur og fritidsliv. Og i denne video vil vi vise vores seniortilbud. Trykker her. Nu vil du kunne se de steder i kommunen, hvor vi tilbyder seniortilbud. Er du nysgerrig på en specifik aktivitet, kan du gå over i højre kolonne og trykke på aktiveret, hvorefter du kan se, hvilke muligheder man kan søge efter. Du kan f.eks. søge efter motion og samvær, og så kan du se, hvor de tilbud de findes. Hvis du vil finde flere oplysninger om det enkelte sted, kan du trykke på den røde trekant, hvorefter du vil kunne se, hvilken forening det er, og hvor adressen er henne.